Åh, endelig er vi hjemme. Det blev en lang aften, hva'? Åh, hvad er det? Døren står pivåben. Hør, der er noget mokkent ved det hele. Lad mig lige... For 10 milliarder ulyksalige ulykker! Abdallah, hvad bestiller du her? Skæg abbe, mand. Hvor blev du våd? Tag det nu roligt, kaptajn. Kaptajn dog. Han er kun et barn. Au. Hjælp. Skæg abben slår. Jeg skal give dig skæg abbe. Din. Krudule. Stat. Ikke rør hans højhed, Abdallah. Højhed, den lille gnom. Og hvem er så de, herr Sabelsvinger, om man tør spørge i sit eget hus? Jeg, Hasim, jeg, Emir Ben Kalish og hans søn, Abdallahs tro tjener. Mm. Og jeg har et brev med til dem fra min Emir. Javel, Emir Ben Kalish. Hvilken tillid, kaptajn. Ja, det er typisk. Han kan ikke styre den lille Laban, og så skal han absolut pådute os ham. Herr kaptajn, og det er frygteligt. Ja, senere, Nestor. Senere. Jeg skal nok selv klare den lille bøllefrø. Men herr kaptajn, alle disse udlændinge, at de har indlogeret sig her på Møllenborg, i ridersalen. Senere, Nestor. Hvad? Udlændinge? Er der flere? I ridersalen, herr kaptajn. Jeg giver op. Lukker de op, Nestor? Ja. Lad os endelig få nogle flere gæster. Her bliver bitte småkædet ligge. Det er min sanden, Dupont og Dupont. Nu skal jeg, kaptajn.